Hej og velkommen til Wine Factory. I dag bliver det her, ja, det bliver så spændende det her afsnit. Det bliver noget af det fedeste, vi nogensinde har gjort. Det her ved siden af mig, der sidder Olivia Biagetti. Oi, hej Olivia. Ja, det er Olivia, men Morten, jeg er faktisk lidt sur, fordi jeg tror, vi sagde, at jeg skal give det en hej. En det, hej? Ja, det var min ansvar. Skal du sige hej? Ja, så Mark, så vi på igen. Så Mark, starte forfra. Det er det.